Vi besluttede os for, at vi ville gå online og fortælle jer lidt om nogle af de ting, vi oplever her i Vetco hver eneste dag. Ja. Fordi vores kunder er aldrig de samme. Nej, selvom de alle sammen er hunde eller heste eller kat, så er der meget, meget stor forskel på, hvordan de ser dem, og især hvordan de her dyr de trives eller ikke trives. Ja, og når de ringer til os, så er det sjældent bare fordi, at de vil snakke med os. Det er fordi, de gerne vil snakke med os om deres dyr. Så det vi egentlig gerne vil prøve her, det er at give jer en lille indblik i, hvad andre udover der jer, der som måske har prøvet at ringe til os, også kommer i tanke om, at måske kunne snakke med os sammen. Ja, så lad os bare tage og byde ind med nogle eksempler af det, som vi møder hver eneste dag. Ja. Vi kan starte med fordøjelse. Ja. Det er godt nok et emne. Det er et stort emne. Vi møder hver dag folk, hvis dyr har problemer med fordøjelsen. Det kan være, at det går lidt for stærkt, det vil sige, at det kommer lidt for tyndt ud i den ene ende, eller det kommer op igen. Det kan også gå for langsomt, så der slet ikke rigtig kommer noget ud, eller at det går ondt i maven. Så vi har alle aspekter af det. Og det vi gerne vil prøve på så lige at give her, det er et kort indblik i, hvad er det egentlig, vi tænker i det øjeblik, vi står med det her problemstilling. Hvad er det, vi kan gøre? Hvad kan mad gøre i den her forbindelse? Hvornår er det en god idé at for eksempel at tage til dyrlæge i stedet for? Ja. Vi kigger jo typisk på det, som dyret allerede har fået at spise, eller den kostsammensætning, som dyret bliver budt i dagligdagen. Så lad os prøve at tage hestene som det første eksempel, fordi vi ved, at rigtig mange hesteejere, nu er det vinter, og hestene de går ikke bare frit på græs, de har en vinterfodringsperiode, som man jo også betegner det, hvor hesteejernes fulde ansvar er at sørge for, at hesten får alt, hvad den skal bruge, og at den sammensætning gør, at hestens mave trives. Og der er det, at der nogle gange kan opstå problemstillinger, så selvom man gør sit bedste, så trives hestens mave ikke. Det er nemlig rigtigt, og ofte, mange gange i den forbindelse, så skyldes det f.eks. foderskifte. Det kan være, hvis man nu er vant til at bruge hø, tørt hø, og så lige pludselig er man nødt til, vi går også nødt til, at skifte over på raphø eller omvendt. Eller det kan være, at man har bare fået en ny leverandør, som gør, at foder som sådan bare skifter, og det kan have voldsom indvirkning på fordøjelsen på sådan en hest. Ja, det kan det. Stress. Mange tænker jo på stress som noget, der kommer udefra, som noget, vi påfører, eller som når vi skal til stævner, eller når hesten står i boks ved siden af en anden hest, den ikke trives med, eller ridestress eller et eller andet. Men stress kan også være fysiologisk. Og det vil sige, at hvis maden ikke passer til hestens behov, eller hvis det er ude af balance, så kan det fremkalde en fysiologisk stress. Og kroppen er jo en evolutionær gammel maskine, om man vil kalde det. Så den kan kun reagere på ganske få måder over for stress, om det er fysisk miljøstress, eller om det er fysiologisk stress. Mange af symptomerne vil være lidt de samme. Og det, som vi typisk vil gøre i den forbindelse, det er at spørge lidt ind til, hvor gamle hesten, hvordan den bliver den holdt, hvad har den været vant til, er der sket nogle forandringer eventuelt i stallen, er der kommet en ny nabohest, som er en, sagt ren ud en botnakke, eller i hvert fald som den her hest, som egentlig har haft rigtig, rigtig godt i stallen, lige pludselig ikke kan håndtere. Så det er et spørgsmål om at få afklaret, hvad er der eventuelt af ændringer i miljøet, selvfølgelig også med hensyn til, hvad er der ændringer i fodringen, som måske er sket. Kan det være, at hesten har været til stævne, eller kan det være, at vi har ændret på måden at træne hesten på? Hele den her livshistorie, uden at vi behøver at have den lange udgave, så er det spørgsmål om at få fundet ud af, er det her noget, der er pludselig sket, eller er det noget, der sådan er on-off igen og igen? Ja, og det er også fordi, vi gerne vil lade hesten at kende. Når ejeren eller træneren, eller hvem det nu er, der har med dagligdagen at gøre, det kan også være dem, der har stedet, hvor hesten står opstaldet, fortæller os historien om den her hest, så lærer vi via deres øjne hesten at kende. Og ved at vi kender hesten bedre, så kan vi faktisk være en god ambassadør eller en brobygger imellem det problem, som de ringer til os om, og den løsning, som vi alle sammen gerne skulle arbejde hen imod. Og den løsning kan godt involvere mange forskellige parter. Det kan jo være, at hesten den har ondt. Det kan være, at hestens tænder trænger til at blive ordnet. Så man kan sige, at hvis hesten har ondt, jamen så kunne det være en god idé at komme til at adressere nogle andre professionelle, som arbejder med den form for problemstillinger hos heste. Tænderne, der er andre professionelle, der arbejder med tænder og tandsæt hos heste. Så det at komme til os betyder nogle gange også, at vi giver nogle tips på vejen, hvor vi siger, prøv at få kigget på det, hvis ikke det allerede er gjort. Prøv at kigge på det, hvis ikke det allerede er gjort. Så vi kan, selvom vi arbejder med ernæring som terapi, så er der mange aspekter
terapeutisk forstand, hvor det er ligesom sådan nogle tandhjul, der skal gå i med hinanden, og som så hjælper hinanden som en samlet helhed. Og hvor vi ligesom byder ind med den enorme viden og meget store erfaring, vi har fra 15 år nu på markedet. Og vi tilser jo tusindvis af heste hver eneste år, så det er ikke noget emne, jeg tror, vi har mødt i telefonen, som vi ikke har mødt før. Så jeg tror, når folk de skriver til os eller ringer til os, så er de gode hænder, og de kan være sikre på, at selvom det er første gang, de møder det, så er det ikke første gang, vi møder det. Lige præcis. Og det, som er så sjovt i den forbindelse, det er, at mange af de ting, som når vi spørger om et eller andet, eller når vi konkluderer et eller andet, så kan vi faktisk konkludere på bagkanten af vores erfaring, sammenholdt med, hvor folk undrer sig over, jamen, hvor ved de det fra? Og det sjove er lige præcis, at det er, fordi vi ofte ser de samme problemstillinger igen og igen. De har lidt andre navne, lidt forskellige vinkler, måske lidt forskellige årsager, men igen, kroppen er ikke så forfærdeligt kompliceret, hvad det angår, så den har ikke så mange måder at reagere på. Og derfor kan netop eksempelvis stress med nabohesten, som det at være stresset over træningen, kan faktisk resultere i nøjagtigt de samme problemer hos den her hest. Ja, og det er jo også sådan, at vi jo ikke arbejder i teorien, vi arbejder i praksis. De mennesker, der er her i huset, de har dyr derhjemme, de har mange års kendskab med dyr, så det er folk, der kender heste og har heste, og derfor jo også ved, hvad de snakker om, hest til hest, eller hvad skal man sige, menneske, der har hest til menneske, der har hest. Så en praktisk løsning herfra er nogle gange simpel, nogle gange direkte, nogle gange ligefrem, og nogle gange så er resultatet meget hurtigere, end de fleste måske lige regner med. Men det er sådan en typisk tilgang, vi har, det er, at vi skal egentlig komme omkring tingene helhedsmæssigt, fordi når vi forstår helheden, så forstår vi også alle de detaljer, der skal til for at skabe helheden, og det er lidt ligesom et puslespil, når man har man kan sige, forbilledet, som man gerne vil have de her brikker, de skal ende med, når de er sat sammen, at blive til igen. Så når man så ender med at have et hul, så ved man, at man mangler en brik, fordi man ved, hvordan det skulle se ud, når det var fuldendt. Og det samme har vi. Vi har et overblik over, hvad det er for noget, der skal til for at genskabe den sundhed, for at bevare den sundhed, som man gerne vil opnå, eller man gerne vil bevare ved sit dyr. Og nu tog vi hesten i dag som eksempel. Mm. Tiden er ved at være løbet. Vi har... ja, vi har sådan set som til vanligt snakket hurtigt vis, og omkring. Et vist, ja. Lige dog en enkelt ting, som lige, hvis så fremfald, at man bruger det her som en inspiration til at henvende sig til os. Nogle gange er der nogen, der skriver e-mails, nogle gange er der nogen, der skriver til os på Facebook. Vi er hjertelige, det er man hjertelig velkommen til. Det der ofte er, det er, at vi typisk slutter vores svar med at ringe endelig lige til os på vores hovednummer 53 52 0035. Fordi så har vi en chance for at gøre det en, give det en ordentlig skalle, give det en ordentlig omgang i forhold til at få givet de rigtige informationer. Det er ofte sådan, at får vi en eller anden information på mail, så stiller vi typisk 10 nye spørgsmål på bagkanten af det. Så ring til os, det er faktisk den allerbedste måde at gøre det på. Ja, fordi vi har en tommelfingerregel her i huset, der hedder, at vi lytter 360 grader. Det betyder, at vi lytter på alle niveauer af emnet, og vi er rigtig gode til at høre også det, der foregår mellem linjerne. Så det kan godt være, at hvis man skriver en mail, så tænker man, at man har fået nøgledata, og man har de mest vigtige ting, og man fokuserer på det emne, man gerne vil skrive om, fordi man vil ikke gøre den her mail alt for lang. Og vi har nogle gange nogle mails, som læser sig selv som en helt lang roman, og det er ikke altid, den lange roman giver os mere oplysninger end den korte firelinjede mail. Men det, der er vigtigt for os, det er, at vi muligvis undervejs har nogle spørgsmål, og vi lige vil have afklaret nogle ting. Så det at kunne få nogle afklarende emner op og vende, det kræver en dialog. Så vi kommer ikke udenom dialog her i huset på den ene eller anden måde, men start gerne med de her medier, vi har til rådighed. Vores Facebook-side, vi svarer meget, meget hurtigt derude. Vores e-mail fungerer rigtig godt, og vi svarer typisk inden for nogle få timer, hvis det er i dagtimerne. Så ring til os. Så får I i hvert fald fat i en rigtig person i den anden ende, som ved rigtig, rigtig meget. Alle dem, der tager telefonen her i huset, de kan hjælpe. I behøver ikke at have fat i en speciel person, eller et bestemt navn, eller I vil kun snakke med den. Det er sådan, at alle sammen er super dygtige, og de kan bare dele med hjælp. Så vi håber på, at det her har bare givet en lille smule indblik i, hvor vi er på vej hen. Der kommer rigtig mange af de her opslag fremover. Vi prøver at gøre en lille smule mere af det, så I får et indblik i, hvordan vi går og tænker, og derigennem selvfølgelig gør det nemmere og nemmere for jer at bruge de rigtige ting derude.